Hej, jeg hedder Jannik, og jeg er pilot herude på Extreme Time. Og det her, det er Opfindelseshowet. I Opfindelseshowet tager jeg og min robot, Niller her, der med ud på en tidsrejse. Vi har nemlig fået en masse kasser fra hele verden, fyldt med opfindelser, som alle sammen har været med til at påvirke, hvordan vi lever vores liv. Kan du overhovedet forestille dig, at der var en gang, hvor der var bælragende mørkt, ligegyldigt hvor man gik hen? Hvordan transporterede vi os egentlig rundt, før vi opfandt den her? Og hvad gjorde vi egentlig med vores tis og vores lort, før vi opfandt toilettet her? Alle de her opfindelser har været med til at forme, hvordan vi lever vores liv i dag. Så kom og hjælp mig med at pakke alle pakkerne ud og blive klogere på alverdens geniale opfindelser. Vi ses.